Oi. Tablenfinger. Måske er det drengetur. Er I klar? Ja! Eventyret slutter her. Eventyret slutter her, så jeg bliver helt forvirret. Oliver, du skal forlade X on the Beach. Fuck, hvor nede. Samme dag. Ej, hvad fanden sker der? Det er en super ærgerlig følelse, jeg har i maven. Jeg er kommet rigtig godt ind på Julika, og jeg har det sindssygt godt med alle her i villaen, så den er sgu hård at sluge. Fuck, jeg kommer til at savne dig, Oliver. Jeg har mega ondt af Julika. Hun er en af mine tætteste veninder herinde, og at se hende blive så ked af det, det rører mig virkelig meget. Jeg er blevet lidt gladere for Oliver, end jeg nok troede, jeg ville blive. Så if you love me, let's go. I'm gonna count down from 10 to 0. But then you should know. Jeg kommer til at savne Julika meget. Det kan jeg sgu ikke løbe udenom. Hun er en fantastisk pige, som jeg er blevet rigtig, rigtig glad for hende på meget kort tid. Nå, vennerne. Det var tak for denne gang. Vi ses derhjemme, og ja. Nu går jeg ind og græder, så vi ses. Jeg går ned og peger mine ting. Ja, vi ses. Vi ses, Olli. Den havde jeg sgu ikke lige set komme. Nej, det havde godt nok. Det tror jeg ikke, nogen af os havde. Jeg synes, Oliver, han er en rigtig dejlig fyr. Det er rigtig tydeligt, at det ikke kun er mig, han har gjort et indtryk på herinde, men os alle sammen. Han fylder rigtig meget, og det bliver virkelig svært uden ham. Julika, du har nu muligheden for at rejse med Oliver. Du skal træffe dit valg med det samme. Shit, man. Hold op. Jeg synes, det er et svært valg. Det er ikke sjovt, og jeg har ikke lyst til nogen af delene. Oliver er en ting at skulle miste herinde, men Julika, jeg ved slet ikke, hvordan jeg skulle takle det. Vi er kommet så tæt ind på hinanden, og jeg ville ikke kunne bære, hvis hun skulle rejse med ham hjem. Jeg kom herned for at lære en masse skønne mennesker at kende. Og jeg er ikke klar til at sige farvel til mere end en af gangen. Så jeg bliver her. Det er jeg glad for. Ja, det er jeg glad for. Jeg tror også, hun, altså 100% han forstår det godt. Jeg elsker alle mennesker, der er herinde, og jeg er slet ikke klar til at sige farvel til dem. Jeg er slet ikke klar til at forlade det her sted. Jeg går ned til Oliver og fortæller ham, at jeg bliver her. Er det også mig, Oliver? Den er rigtig hård at se Julika så knækket. Jeg bliver sgu nok nødt til lige at synge 14 gange, for at ikke selv at knække. Jeg har fået muligheden for at tage med dig hjem. Eller blive her. Du skal selvfølgelig blive her og hygge dig. Ikke? Jo. Jeg kommer sgu til at savne dig. Ja, jeg kommer til at savne dig. Du elsker at være her. Jeg synes ikke, at hun skal stoppe sit eventyr på grund af mig. Hun er kommet ind af en årsag, det er for at få en fed oplevelse med nogle nye mennesker. Kan man fortælle sig om dig? Hun fandme også til at sige om dig. Hva? Var det det? Oliver betyder meget for mig herinde. Det er uden tvivl den værste dag, ikke sådan en beach indtil videre. Øv. Jeg synes, det er top nødende at sige farvel til alle mine nye venner og veninder. Det har været sindssygt fedt eventyr, så den er sgu hård at sluge. Jeg skal op på tøserne, ikke? Det lover jeg. Klar?
plejer altid lidt at skubbe min følelse lidt til side, og har ved ham været bedre til at åbne op og turde føle lidt flere ting. Vi ses, Mørke. Det føles som om, at der er 10 knive, der skærer mig ind i hjertet. Altså, jeg har virkelig ikke lyst til at sige farvel til ham, og jeg er slet ikke klar til det. Det havde sgu været en fornøjelse, da jeg altid måtte kende hver en. I lige måde, det var vi. Kommer til at savne dig og din energi inde i villaen. I lige måde, mand. Vi ses. Skal på hinanden og opføre ordentligt. Ikke sådan et beast, det var en total nøgen oplevelse. Vi ses. Skal vi have et gruppegram? Dejligt, dejligt, dejligt før. Emma har haft en turbulent start i villaen, og særligt Hugo har været lidt kritisk over for Sebastians motiver. Lige nu der har Sebastian mig nogenlunde, men der er stadig noget i mig, der tøver lidt. Var du lidt irriteret over, at der, også, altså, der blev kørt så meget på Sebastian? Eller? Nej, det, altså, jeg kan også godt forstå det, fordi at han havde jo ikke styr på sin forklaring overhovedet. Sebastian har givet direkte udtryk for overfor drengene, at han spiller på Emmas følelser, hvilket jeg overhovedet ikke synes er god stil. Det er derfor, at hun tjener at vide det, når han ikke selv kan tage sammen til at sige det til hende. Jeg føler ikke, det er, fordi vi har fået lyst til at køre på ham. Det er jo fordi, at han sådan der har givet udtryk for noget helt andet. Ja. Hvad han har sagt til os drenge, ikke? Jo, det kan jeg også godt forstå. Så synes jeg bare sådan, hvis det er sådan, han har det, så sådan, synes jeg ikke, det er sådan noget, der altså, hverken er færd for dig, eller for os andre drenge, der godt vil lade dig kende, ikke? Ja. Altså lige nu, der har jeg det bare sådan, han skal ikke lyve mere over for mig, og så skal han bare til at vise noget interesse. Du vil gerne noget mere, du vil gerne sådan være kæreste med Magda, når du kommer hjem, hvis du har drømmescenariet. Og sådan, hvis du selv kunne bestemme. Hvis han viste mig den interesse, så kunne det da godt være. Okay, vildt nok. Du føler, jeg er naiv. Ja, jeg føler, du er lidt naiv med det. Jeg skal være helt ærlig. Emma, du må bare droppe ham. Han er ikke god for dig. Jeg kender også Sebastian hjemmefra. Han er altså, han lystløgner til højre og venstre. Altså, det er ikke første gang, jeg har set det her. Ved, altså, hvis han sådan her kan give falske forhåbninger til en pige, for at hun gerne vil ham for at få sex, så gør han det. Jeg tror på ingen måde, at Hugo han kender Sebastian bedre, end jeg gør. Jeg har trods alt kendt Sebastian på en anden måde, end hvad Hugo gør. Og jeg ved jo ikke, det kan godt være, at han er god nok. Jeg havde bare ikke faldet for den, hvis det var mig, der havde været pigen. Lige nu der er jeg rigtig meget brug for at snakke med Sebastian om det, også at få klargjort, hvor meget de egentlig kender hinanden hjemmefra. Men hvor meget kender dig og Hugo egentlig hinanden hjemmefra? Det er meget. Han sagde bare sådan, at han kendte dig hjemmefra, og vidste, at du var sådan lidt en lystløgner. Han ved ikke en skid om mig. Hugo fylder Emma med lort, og han ved slet ikke, hvad han snakker om. Så godt kender vi slet ikke hinanden hjemmefra. Jeg føler egentlig bare, at han skal passe sig selv. Har du hørt, hvad Hugo har sagt? Hvad har han sagt? Han har sagt, at han kender mig hjemmefra, ja. Og jeg er lidt en lystløgner. Jeg synes, det er super dårligt stil. Hugo ikke bare tager med mig, hvis han har et problem med mig. Så tag den dog med mig i stedet for Emma. Han prøver bare at splitte os ad, jo. Det er jo fint nok. Han har ikke rigtig nogen andre muligheder. Så kommer han bare til at tro. Det er ikke rigtig længere. Det kan du godt se, ikke også? Han har ikke rigtig nogen andre, han kan gå til. Der er ikke nogen, der gider ham. Det gider vi heller ikke. Håber jeg da ikke. Jeg sætter god. Cool. Kys en anden end Emma. En anden? Ja, en anden. Det er ikke så svært for mig at skulle vælge en anden pige at kysse ud over Emma. Nå, hendes øjne! What? Hvad var det? Svar, eller? Kys en anden end Emma. Nå, kys en anden. Nej, vildt igen. Jeg er så forvirret. Came from afar, didn't know who we are. Det er mega synd for Emma. Ja, hun bliver da mega ked af det. Jeg kan se på hende, jeg sidder og kigger på hende, hun har det fucking stramt. Det er virkelig toxic. Jeg havde nok heller ikke valgt min ekskæreste, hvis det var, at hvis jeg havde noget med en, der sad lidt derovre. Sådan kys, jeg tror, hvem som helst anden. Så man en eller anden, altså, anden. Ja, bare det kys til Bianca. Så giv et tand. Ja, præcis. Ja, det er det. Altså. Lige nu, der ved jeg ikke, hvor mig og Sebastian vi står overhovedet. Han har givet udtryk for mig hele dagen, at var han rigtig gerne med mig. Men lige nu dør. Ved jeg det ikke. Når Oliver røde, så kunne det være, at du så det som din mulighed for, at det var, at du kunne prøve på Julika. Det er også rigtigt.
Det havde været også min mulighed, hvis du ikke bare... Hvor mange jeg skal sige det til dig? Jamen... Jeg kan jo ikke sige flere gange til dig, jo. Og hør, jeg er jo ikke fucking sur. Men jeg har bare ikke den samme tiltrykning til dig, som jeg har i Julika. Det er det, der er svært for mig at navigere rundt i. Og jeg vil ønske, at hun ikke har valgt mig fra, hvis det giver mening. Jeg kan 100% godt forstå, at Emma føler sig dårligt behandlet af mig. Jeg giver udtryk for det ene den ene dag og noget andet den anden dag, men det har bare været rigtig svært for mig, når vi giver rundt i alle mine følelser herinde. Jeg har selvfølgelig stadig lyst til at sove med dig, men... Hvis du ikke føler dig fuldt ud tiltrykket af mig, så har jeg det meget svært ved. Det kan godt være, jeg har lyst til Julika. Jeg kommer ikke sammen med hende. Jeg har lyst til at kysse hende. Men jeg har ikke lyst til at udvikle noget med hende lige nu. Og derfor jeg vil stadig ikke gøre noget. Jeg vil stadig ikke gøre dig sur og gøre noget for at miste det, vi har. Men det føler jeg alligevel, at jeg gør, at jeg mister, hvis det er ved at fortælle de ting her. Men det er vigtigt, at jeg fortæller det, i stedet for, at jeg sover dig endnu mere. Ja, men så vil jeg hellere sige stop nu, for så kan jeg ikke blive ved med at sove dig mere nu. Så kan jeg ikke ødelægge flere ting nu. Så vil jeg hellere sige stop nu, i stedet for at blive ved med at sove dig. Det gør jeg kun. Jeg har nok sovet, Emma. Og det har aldrig været min intention, men jeg føler det bedre at gøre det nu, end at gøre det senere, hvor hun kun ender med at blive gladere for mig. Lige nu, der synes jeg ikke, Sebastian han behandler mig specielt godt. Jeg ved godt, at jeg har bedt ham om at være mere ærlig over for mig, men jeg havde ikke regnet med, at det var det her overhovedet. Vil du se hele afsnittet, så tryk her. Vil du se flere klip på vores YouTube-kanal, så tryk her.